Hej YouTube. Og hej YouTube. Jeg har Emil med i dag, eller det er anden episode. Ja, det her det er så, jeg tror det er 7. eller sådan noget. Ja, jeg er sgu lidt bagud, ikke? Men YouTube, det er sgu fordi, at vi kan sgu ikke sige ordentligt farvel. Ja, det må jeg sgu undskylde. Vi havde ikke lige holdt øje med tiden, men nu har vi sat et ordentligt ur. Ja, nu er vi sgu sat det ud. Det er fordi, at vi har bandikaner, så det kan kun optage 10 minutter. Ja, så jeg tror altså også lige må leve med 10 minutter, hvis det er det. Ja. Det tror jeg altså godt, I kan klare. Der er ikke noget videre at sidde en halv time med. Forresten, jeg lægger egentlig også IP'en, det sagde jeg også i sidste episode, men jeg lægger også IP'en, den er IP, i beskrivelsen. Nå, vi skal ned med mange. Og hvis jeg der ikke har set den her ting, som vi er bare med, så er det nummer 8. For dig? Ja. Og for mig er det nummer 2, fordi at ja, det var, nu kan jeg lige forklare det igen, det var nogle lydproblemer i mit, på min computer, eller på Dcam. Hvad fanden er det nu, det hedder? Bandicam. Ja, på Bandicam. Så, for fanden Emil, sådan der. Jeg skulle gerne. Var det det? Jeg kan høre slimes. Seriøst? Ja. Jeg håber, det er en slime spawn op, fordi så er vi sgu... Prøv lige at sætte den til anlægget. Er det ikke lidt tarveligt over for YouTube? Det tror jeg sgu bare helt op. Emil? Ja. Ja. Emil? Ja. Spiller du egentlig stadig på den der singleplayer, som du også har lavet videoer med? Nej. Altså i tagget? Nope. Nej, så gør jeg ikke. Jeg gør sgu heller ikke i tagget. Og forresten, der kommer også noget YouTube med Vestias Pro. Der er ikke nogen, der kender ham, tror jeg. Nej, men han er også en lille YouTuber, hvis I søger på ham. Han laver sådan mest farming, men der kommer nok noget take it snart. Det fandt kun slime. Seriøst? Nej, det var kun én slime. Var der en slime spawner? Nej, jeg fik en slime på. En slime. Fuck nu. Slime. Ja. Jeg savner egentlig lidt take it. Jeg har ikke engang spillet det i pisse lang tid nu. 2 dage. Det er fucking helt 2 dage. Ja, det kan sgu godt være, der kommer også en take it i dag. Jeg ved det sgu ikke. Det skal der bare til. Take it. Det skal sgu være sådan noget, I kan se. Ja. Se, hvad er efter mig? En zombie eller andet sted. Er der en zombie? Jeg kan høre den, jeg kan ikke se den. Har du da fundet en mine? Ja. Fucker awesome. Det er jeg sgu ikke. Jeg tænker egentlig lidt Emil, ikke? Så når man kommer ned ad minen, skal vi så ikke også bare kunne, hvad fanden det hedder, bare grave lige ud, og jeg får noget diamant. Fuck, man! Okay, hvor mange stykker er der? 6! Er det ikke meget godt? Ja. 6 stykker diamond? Hvor fandt du det? Det fandt jeg sgu da også nede i min mine, ikke? Så nu har vi 9. Awesome! Har vi 9 diamonds? Ja.
Hvorfor er det dit der nu? Hvad? Nej, ikke noget. Men hvad sagde du egentlig til det? Hvad? Til hvor man kommer lige ned i minen så? Altså, man kommer lige ned i minen, så kan man bare gå lige ud. Jeg ved ikke, hvad du mener. Altså, når man kommer ned i minen, så er der den højre og venstre, ikke? Ja, Jeg er højre, og du er venstre. Skal vi så ikke bare lave den lige ud? det kan du godt på den måde, hvis du vil det. Hvad? Det kan du da godt på den måde, hvis du vil det. Jeg kan ikke engang finde noget fucking træ. Har du lagt det i en speciel kiste? Hvor gemmer du det hen, mand? Har du noget træ på dig? Er det her bare en fejl, eller kan jeg ikke engang finde noget fucking træ? Så kan jeg sgu bare ud. Nej, det tør jeg sgu ikke helt. Men jeg gør det sgu alligevel. Og jeg får med bold til stave. Er du? Men det. Tag oven. Men man må egentlig godt griefe på den her server. Men hvad fanden er det her? Men bare ikke lige spawn. Og man må heller ikke tage, eller man skal heller ikke tale grimt. Jeg skal få lige til at sige, men man må ikke tale pænt. Men man skal også tale grimt. Eller pænt. Ikke, Emil? Ja. Og for resten, jeg kommer egentlig også til at have det her skin resten af vinteren måske. Ja. Fordi at, ja, det kommer det sgu bare, fordi nu er det ved at blive jul, ikke? Og så kommer mit dejlige skin. I stedet for alt det sommerskin, ikke? Jeg Mangler du lige ud? Hvad? Mangler du lige ud lige nu? Nej, det gør jeg lige. Ej, så er der stadigvæk ham der Christian Knud, eller hvad fanden er han hedder. Jeg mangler bare ude, ikke? Altså bare lige ud. Okay, mig er underligt. Gør du? Ja, jeg bevæger ikke min mus. Hvad? Jeg bevæger ikke min mus. Skal vi egentlig bruge redstone? Nej, ikke. Jamen det er nede i gulvet. Så det... Jeg skal lave et eller andet psyko-redstone. Nå, men så ligger det i hvert fald lige i starten af gangen. Jo, bare til den op kiste. Nej, det kunne man sgu selv gøre, ikke? Nej, så de skal hun det. Lægger du egentlig lige nu, Emil? Ikke særlig meget. Det skulle heller ikke. Han skal gå ud. Der er mere redstone. Vi sidder bare og optager det her sådan lige efter hinanden næsten. Fuck, vi er optaget i 8 minutter. 9 minutter. Den ringer nu. Nej. 10 sekunder. Ja. YouTube, vi kan egentlig også kun gøre lige 10 minutter. Så vi vil egentlig gerne stoppe om 1 minut, ikke? Så. Nå, nu skal vi huske det. Ja. Og sige ordentligt farvel, ikke? Ellers er det sgu ikke nogen, der gider se det, vel? Nej, det er træt trist for alle YouTubere, der... Ja, så er det er så trist. Det er rigtig trist, faktisk. Vi vil faktisk gerne gøre det så godt vi kan for jer. Så I må meget gerne skrive et eller andet i kommentaren, hvad vi skal gøre bedre eller et eller andet. Ja, skriv til os. Ja, bare skriv løs. Vi tjekker nok vores videoer hver dag. I må sgu bare skrive, ikke? Ja, men der sgu... Men der 40 sekunder fra nu. Nå, YouTube, jeg tror snart, jeg vil gå deroppe, ikke? Jeg går lige til home. Kom lige til home, Emil, så siger vi lige ordentligt farvel, ikke? Ja.
Farvel YouTube. I må have det godt. Vi ses i næste episode.